Ja, det er super, Michael, at du har valgt at vil arbejde med klart og tydeligt. Når jeg så bringer dig over i 4D-modellens anden fase, som vi kalder Dream-fasen, hvad er der så af udviklingsmuligheder i den her fase? Hvornår er det drømmescenarie? Ja. Jamen det jeg kunne drømme om, Michael, når vi taler om drømmefasen, altså hvordan tager jeg det bedste af fortiden med ind i fremtiden, omkring tydelighed og klarhed, det handler blandt andet om at være rigtig, rigtig god til at tale i billeder, tale i narrativer, tale i historier og cases. Det er med andre ord simpelthen eksempler fra de studerendes hverdag. I den forbindelse vil jeg også bruge simulationer, rollespil, hvor man på sin egen krop prøver rent faktisk at leve i nogle roller, som er relevant for ens hverdag. Det er meget lærende. Og endelig vil jeg tage det tema op, der hedder at få en debat om de udfordringer, som lederne, de ledere, vi har på kursus, de udfordringer, de har i deres hverdag, de skal debatteres, vendes og drejes. Det har jeg en opfattelse af, det er meget vigtigt. Så tydeligheden kommer altså frem i forbindelse med eksempler, simulationer og få inddraget deltagernes cases, deres hverdagsudfordringer. Så hvis vi skal vælge en at arbejde videre fra her, Michael, hvorfor en vil du så vælge? Der tror jeg, vi tager den sidstnævnte, altså den med at få debat omkring ledernes udfordringer for deres hverdag.